Denne meditation kan du lade dig guide igennem når som helst, siddende eller liggende. Start med 3 dybe vejrtrækninger. Træk vejret ind gennem næsen, hold vejret et kort øjeblik og pust ud gennem munden. Fortsæt vejrtrækningen i dit helt eget tempo, stille og roligt. Mærk, hvordan du lige nu sidder eller ligger og er fuldt til stede. Mærk underlaget under dig, og koncentrer dig kun om din vejrtrækning. Du er i nuet. Fokuser udelukkende på nuet og din vejrtrækning. Tanker i form af fortidens fortrydelser eller fremtidens bekymringer vil måske dukke op. Men lad dem blot passere som en sky, der flyder hen over himlen. Du skal ikke lade dem gøre ophold, da du lige nu kun skal være i nuet. Tænk tilbage på året, der er gået, og find et minde frem, som tynger. Se mindet. Mærk det. Føl det. Hvilke følelser kommer nu op i dig? Forestil dig, at du nu tager en ballon og puster mindet ind i ballonen. Pust hele mindet ind i ballonen, alle følelser og alt, der tynger dig. Bind nu en knude på ballonen og se på den. Hvilken farve har den? Hvilken form? Alt er okay. Det er dit minde. Sig tak til mindet, da det helt sikkert har lært dig noget. Og lad nu ballonen flyve til værs. Se, hvordan den flyver op og væk fra dig. Og mærk, hvordan du nu har sluppet dette minde.
Koncentrer dig nu igen om din vejrtrækning og nuet. Træk vejret stille og roligt i dit helt eget tempo. Begynd nu at tænke fremad. Det nye år venter på dig. Hvad vil du gerne opnå i det nye år? Har du et mål? Hvad er din drøm? Mærk det. Føl på det. Duft til det og se på det. Det er smukt, og det er dit. Forestil dig, at du åbner dit hjerte og lægger din drøm, dit mål, ind i hjertet. Der er masser af plads, og læg det, så det fylder hele hjertet. Mærk, hvordan følelsen spreder sig i hjertet og ud i hele din krop. Følelsen er det, du ønsker i det nye år. Lad nu hjertet lukke sig om det smukke indhold og kom tilbage til vejrtrækningen igen. Træk vejret stille og roligt i dit eget tempo. Mærk en følelse af lethed i din krop, efter ballonen er fløjet væk. Og mærk, hvordan en glæde spreder sig i kroppen over, at det nye år er på vej. Stille og roligt, når du er klar, begynder du at røre på dine hænder. Og med nedadrettet blik åbner du øjnene og kommer tilbage. Gentag denne meditation flere gange efter behov. Et nyt år er på vej, og nye håb og drømme kan indtræde. Tak for i dag, og godt nytår.